Hej, mit navn er Nobel. Jeg er 22 år og er tandplejestuderende, og planen er, at jeg gerne vil søge til tandlæge, så det er derfor, jeg rejser med TriMedics. Inden jeg tog ned, havde jeg en forventning om, at patienterne, som kom på hospitalet, skulle have lavet rigtig mange akutbehandlinger, fordi at, jeg ikke havde regnet med, at det var tilgængeligt for alle, men det viser sig, at ude på det offentlige hospital, at tandlægehjælp var noget, som blev tilbudt til alle patienter. Så det har helt klart været noget, som sådan havde brudt mine forventninger. Derudover så har jeg fået lov til at påtage mig flere forskellige opgaver, lidt mere ansvar, i og med at jeg allerede har 2 års erfaring på tandplejestudiet, hvilket jeg synes har været rigtig fedt at kunne bruge her. Den erfaring, jeg har fået med fra hospitalet, er helt klart den måde, de har patienthåndtering på, som er meget anderledes i forhold til Danmark. Og det skyldes helt klart mangel på ressourcer blandt andet, og at patienterne netop kommer, når det er mere akut. Derudover har det været lærerigt at kunne håndtere de forskellige patienter, som er hernede, som adskiller sig fra Danmark, som jeg godt kan bruge i fremtiden til at blive bedre udrustet til at håndtere forskellige patienter. Lige nu så læser jeg jo til tandplejer, så den erfaring, som jeg allerede har på studiet, har jeg kunne få lov til at anvende i praktisk hernede, hvilket har været super fedt. Og derudover så har jeg været med til forskellige behandlinger i forhold til tandlægerne, som helt klart har gjort mig mere sikker på, at det er det, jeg godt vil læse til i fremtiden. Udover praktikken, så har vi fået lov til at være på en masse forskellige ture, som TriMedics har arrangeret weekenderne, som har været med til at styrke fællesskabet mellem os studerende. Og så har vi blandt andet prøvet at være ude på safarisund ude i fastlandet, at vi har været ude at dykke og været på forskellige markeder herude for at se lidt mere kulturelt her på Sandsberg også. Hvis man overvejer at studere til tandpleje eller tandlæge, eller i forvejen studere, det vil jeg helt klart anbefale, at man kommer ud med TriMedics. Fordi at man får en helt vildt unik oplevelse, man får lov til at blive inddraget i de forskellige behandlinger, så man får en større indsigt i, hvad det er, der indebærer at være tandlæge eller tandplejer, som man sagtens kan bruge, når man kommer hjem til Danmark. Derover så er der et fantastisk fællesskab, når der man bor så mange studerende i et hus og får lov til at komme på forskellige ture i weekenderne. Det er mennesker, som man allerede deler interesse med, og som man får en masse forskellige oplevelser sammen med, som er virkelig fedt.